Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. Dagens afsnit det handler om en super fed lygteserie, vi har fået ind i butikken, og vi har taget den ind, fordi at den leverer nogle rigtig fede lygter til nogle sindssygt fede priser. Så nu skal du se en gang her. Ganske kort, der er 4 lygter i serien, der er faktisk 5. Den første hedder 650 lumen. Den kan du køre med 3 styks AAA-batterier, eller du kan køre den med et 18650-batteri, som der er mange, der har i forvejen, fordi det kommer fra alle mulige andre lygter. Så en lygte som den starter på 450 kroner og op efter. Så går du over i 1500 lumen herover. Det vil sige, den her lygte, den har du set rigtig mange steder. Der er faktisk mange, der laver den her med et andet logo på. Den vi har taget ind, den er på 1500 lumen. De fleste af de andre er på 1000 lumen. Den ligger til 999. Meget, meget fin lygte til en rigtig fornuftig pris. Den har en sort fætter, som desværre er solgt allerede. Vi har lige fået med, det er ikke 2 timer siden, vi har pakket dem ud, så nu har vi allerede solgt de første af dem. Vi har solgt også en af de andre herovre, ikke? Så kommer den samme lygte, den kommer faktisk i en videolygte også, hvor de herovre de kører med 10 graders vinkel på, som er en standardlygte, kan man sige, til almindelig sportsdykning. Så kører den her med 100 graders vinkel på i stedet for, så det vil være en oplagt videolygte. Stadig 1500 lumen, en lille smule dyre på 1250 kroner. Men det er på grund af videolyset, når den har den der brede vinkel der. Så ryger det over i dem herovre. Der er der 2 styk i enten blå eller i sort, hvor du kører 1800 lumen. Den ligger en lille smule over 1000 kroner, så du får 1800 lumen. Jeg mener, det er om 1299, vi har sat den til, hvilket er en sindssygt fornuftig pris. Og så er der storebroren i klassen. Den her, den har 3000 lumen til 1699. Fælles for dem alle sammen, det er, at de har 1,5 times brændtid, de kommer med batterier, de kommer med lanyards, de kommer med lader, de kommer med alle de der ting, du skal bruge, og de kommer som sagt med priser fra 450 kroner op til 1699. Og jeg tror, skulle du få svært ved at finde noget bedre lygte i markedet til noget billigere penge end det. Så lavet hos en anerkendt producent ude i Asien, og bare en sindssygt fed lygte til en sindssygt skarp pris. Hvis det er noget for dig, så glæder vi os til at se dig på nettet eller butikken. Hej!